Pas godt på din cykel. Det handler ikke kun om forebyggelse af tyveri, men i høj grad også om, hvordan man vedligeholder sit transportmiddel med eller uden olie på fingrene. Hvordan holder man sin cykel allerbedst i stand? Altså det gør man først og fremmest ved, at man holder den ren. Og det vil sige, når man er ude at cykle, man kan bare bruge bomuldsklud eller og så tørre det af, der, altså når cyklen er blevet tør, så kan man bare tørre det af. Det er snavs, der sidder på den. Og det er som regel kæden, der bliver rusten på sådan en cykel jo. Og der kan man også bare tørre det snavs af, og så sørge for at give den noget olie. Og hvis der er så meget snavs på den, så er det nødvendigt at vaske, så kan man bare vaske det med vand. Og en børste eller en klud. Og når så den er tør igen, så skal man smøre den med et eller andet olie. Hvad med selve stellet? Hvad gør man ved det? Jamen det er også simpelthen, altså det er jo nemmest, hvis man holder den og holder den ren. Det er altid nemmere at holde noget rent, end at gøre det rent. Men det er også simpelthen en bomuldsklud. Hvis man har en gammel t-shirt eller nogle gamle lager, man alligevel ikke skal bruge, så det, kan man gemme dem, og så kan man godt pusse sin cykel med det. Så det er det rimelig nemt at få af. Hvis først det har siddet i lang tid, så kan det godt være svært at få af. Men så stellet er ikke det vigtigste, det er kun for syns skyld. Det er de ting, der bevæger sig på cyklen, der går i stykker, når man ikke holder det ved lige. Hvilke dele er mest udsat for rust? Det er kæden. Og så cykler med kabler, gearkabler og bremsekabler. De kan selvfølgelig også ruste. Nu denne her cykel, der er kablet inde i det, der hedder en strømpe hele vejen. Så det er faktisk først hernede, det lille bitte stykke der kan ruste. Og hvis man sørger for, at man giver det noget tyndt flydende olie en gang imellem, så skal det nok også holde i lang tid. Og så er det vigtigt, at man bruger det gear, fordi hvis gear slet ikke bliver brugt, så står kablet bare i samme position altid, så kan det sætte sig fast. Så det er en god ting at bruge sit gear, når man har en cykel med gear på. Det siger alle gearne en gang imellem? Ja. Hvis man nu kommer ud for, at en cykel punkterer, hvordan gør man så det allernemmest, når man skal have den repareret? Jamen det kan jeg jo prøve at vise. Fordi det nemmeste det er selvfølgelig, hvis man kan lappe den, at man så kan gøre det uden at pille hjulet af. Nu er det som regel, i forhjulet der er det nemt at pille det af, og så hive slangen helt ud og lappe den. Men det er meget ofte, så er det baghjulet, der punkterer. Og der kan man så godt prøve at hive slangen ud, uden at tage hjulet af. Det, skal prøve at vise os det? Ja. Nu er den her jo så ikke punkteret, men vi lukker lige luft ud så. Så starter jeg med at skrue kontra-ringen af ventilen her. Det er så en fransk ventil, denne her. Fremgangsmåden er den vel den samme, uanset hvad type ventil der er, ikke? Ja, det er bare en anden måde, man lukker luften ud. Man skal ikke lukke luften ud, hvis cyklen er punkteret, så er den som regel flad. Ja. Så kan man lige løsne dækket langs kanten her, hvis det er. Det her det sidder sådan lidt fast, så det løsner jeg lige med tomfingeren hele vejen rundt. Bare lige ved at trykke det indad. Og så skal man ikke starte ved ventilen. Det tænker man som regel ikke over, men det er ikke smart at starte lige der. Det er det sværeste sted. Så jeg starter lidt derfra. Og så bruger man altså sådan nogle dækjern her. Man skal ikke begynde at bruge skruetrækker og sådan noget. Så får man nok lavet flere huller i slangen, end der var i forvejen. Du har flere af det der, kan jeg se. Mange har du tre? Vi bruger tre til at starte med at få lukket dækket op. Og så man har fået lukket op, så kan man prøve de to i lommen for eksempel, og så skal man bare lige bruge det ene og gøre sådan her. Så er dækket taget af hele vejen rundt. Så går jeg igen over modsat ventilen, så kan jeg lige få fat i slangen med fingrene her.
Så har jeg slangen ude. Så mærker jeg dækket efter herinde i. Der er det en god idé lige at kigge udvendigt først, fordi sidder der et glasgård, så er det ikke så smart lige at affinde ned i det jo. Så jeg kigger lige udvendigt samtidig med at mærke indvendigt. Og der skal man selvfølgelig hele vejen rundt. Og hvis man ikke mærker noget indvendigt, så må man altså lige kigge dækket ekstra grundigt, for der kan jo sidde noget, der er så småt, så man ikke mærker det. Så skal det altså ud, og så punkterer man jo igen. Hvad med fælgen? Kan der sidde et eller andet der? Der kan godt sidde en splint i fælgen. Men det kan man selvfølgelig, hvis man har kigget dækket grundigt efter, og der ikke er noget der, så kan det være godt at kigge fælgen efter. Man kan også godt mærke herinde. Der trækker man bare lige dækket til siden og kigger og mærker i fælgen, om der sidder noget enten på kanten eller i midten. Det kan også være et eger, der stikker op igen, som har fået trykket hul i slangen. Så tager jeg som regel lige med hånden her og mærker rundt på den her måde. Fordi er der, så skal jeg nok mærke det luft, der kommer ud. Og nu kan jeg selvfølgelig ikke mærke noget på denne her. Så kan det være nødvendigt, og så skal man bruge noget vand. Og det har vi selvfølgelig på et værksted. Der kan godt komme nogle bobler i det, man putter slangen ned i vandet. Men det er fordi, man trækker noget luft med ned. Så det, man kigger efter, det er, om der er nogle bobler, der slipper slangen. Så har man hullet, når man ser det. Det kan være, at hullet kan være så stort, så man ikke kan lappe det. Og det kan også være så småt, så man simpelthen ikke kan finde det. Når man skal skifte slangen, så er man i hvert fald nødt til at tage hjulet af, ikke? Jo. Der er det den type cykel, jeg har hængende her. Der, hvis man skal have hjulet hele dag, så skal man skille noget ad på gearne hernede. Og det er meget, meget besværligt simpelthen at samle det igen. Især hvis man står ude på en vej, så er det altså ikke særlig smart at begynde at skille det ad. Så der har jeg en lille måde hernede, som vi gør det på, så vi kan få hjulet ned, uden at skille gearet ad. Og det vil jeg så prøve at vise. Ja, hvad er den type gear, vi snakker om her? Det gear her, det er et Shimano 7 gears indvendige gear. Og det bliver mere og mere udbredt. Dem bliver der, de er også rigtig gode. De er bare meget besværlige at skille ad. Og det er faktisk de fleste cykelhandler heller ikke reparerer de her gear indeni. De skal sendes til en fabrik, hvor de kommer fra. Nu vil jeg pille hjulet af uden at skille gear fra hinanden. Allerførst så skal vi have bremsearmen her skilt ad, eller taget fra. Den sidder selvfølgelig fast. Så sætter jeg lige det her på igen her, så ikke det bliver væk. Så ved man, hvor man har det henne. Der er det altså også rimelig vigtigt, at man har det rigtige værktøj. Fordi en svensknøgle, som de fleste har, den ødelægger de her mødtrækker. Så der er en stjerne gaffelnøgle, det er altså det bedste at bruge til sådan noget. Nu har jeg hævet mødtrækkerne af, eller løsnet dem. Så har jeg slangen af, og kan sætte en anden på her. Uden at begynde at skille gearet af hånden for at få hjulet hele dag. Nu har du fundet hullet, så skal vi så også have det lappet. Ja. Så skal jeg først lige sørge for, at slangen er tør.
der, hvor jeg skal til at sætte en lap på. Nu ved jeg, at der skal være et hul et andet sted jo, men jeg kan faktisk ikke se det. Så skal der lige slibes lidt, raspes lidt op, så linen kan binde. Der har jeg, fordi det til værkstedsbrug, der har jeg en dåse med en pensel i. Der var det. Så skal jeg lige have lov at tørre i et minut eller to. Når man skal have lappen på, så skal slangen ikke være hårdt pumpet imens. Så nu vil jeg lukke det luft ud. Man kan ikke skynde sig med en lapning, fordi det skal have lov at tørre den tid, det skal. Nu kan jeg så sætte lappen på. Man behøver ikke at stå og trykke smadret hårdt, men det skal bare lige sættes på plads. Nu er jeg så klar til at sætte den anden slange på. Skal man selvfølgelig lige passe på, at man ikke får den i klemme hernede, så man niver et nyt hul i den. Sætter jeg det bare lige på i første omgang. Så får jeg slangen på plads. Så skal vi så starte med at have ventilen ind. Og så dækket ud over. Så sætter vi slangen i. Op i dækket hele vejen rundt. Der er det en god idé. Der er en lille smule luft i slangen, når man sætter det på plads her. Så skal jeg skubbe ned, så slangen ligger nede i fælgen. Og er det helt umuligt, så må man altså have noget specielt værktøj til det. Og der har vi sådan en her, som man sætter på fælgkanten her, og så har den der, den sætter man så ned på underkanten af dækket, og så kan man simpelthen trække det på. Nu har vi fået slangen på plads, så skal vi have noget luft i den igen. Der skal man lige huske stadigvæk, at man skal lige tjekke efter, at det sidder, hvor det skal her med dækket. Man skubber ventilen helt op i bund, og så sætter dækket ordentligt på, og så tilbage med den. Så sidder der er en kant ovenover ventilen, den sidder på den rigtige side af dækkanten nu. Så pumper man lige lidt i først, og kigger efter, at det sidder, hvor det skal, helt vejen rundt. Og der ikke er nogen. Der kan være, at dækket er blevet skåret af en eller anden sten eller klaskov, så slangen stikker udenfor. Så skal man jo altså ikke pumpe mere i. Men den ser fin ud, denne her. Så pumper jeg færdig. Så skal vi have bremsearmen til at komme på plads igen. Det er så vigtigt, at man sætter det på, inden man begynder at skrue for meget på hjulets møtrækker. Det skal bare lige på, det skal ikke strammes til, fordi man skal kunne flytte på hjulet nu. Men hvis man ikke gør det, og man begynder at skrue på de her, så kan det risikere at flytte mere rundt, så kan man løsne eller stramme hjulet inde i navet. Løsner lidt igen, så sætter jeg hjulet tilbage, så kæden er stram. Den må ikke være for løs, så kan den jo ryge af, og den skal ikke være så stram, fordi så er det svært at træde cyklen jo. Nu sidder hjulet, hvor det skal. Så strammer vi den der til bremsearmen. Så må jeg se, om den kan. Så er den klar til at køre videre på.